Ved du, hvorfor du er her, Timmy? Ingen er fejlfri. Du skal bare vide, at uanset hvad vi taler om, så bliver det mellem os. Du kan føle dig helt tryg her. Så ingen mikrofoner? Mikrofoner? Aflytningsudstyr. Ah, nej. Vær hilset, kære medmennesker. Det, I nu skal se, er en ægte optagelse af mit liv som privatdetektiv. Jeg bor i skyggen af det her vandtårn. I Portland, Oregon. Et sted, hvor der sker lidt af hvert. Jeg er leder af mit eget detektivbureau. Han er så fascinerende. Jeg kan vise dig rundt i mit distrikt en dag. Jeg samarbejder ikke med de lokale politimyndigheder. Hvorfor ikke? Jeg har en kompagnon. Det lyder sejt. Hvem er det? Han hedder Mega. Han er en 800 kilo tung isbjørn. Wow, mener du det? Mor? Ikke nu, Timmy. Tabermobilen indgyder respekt hos andre. Den tilhører min mor, der vandt den til kirkebingo. Den var nøglen til min succes, indtil den blev stjålet. Timmy! Du er den eneste fine ting, jeg havde! Ingen er fejlfri. Vi skal finde tabermobilen. Det er meget vigtigt. Han er i stødet i dag. I den grad. Det er virkelig spændende. Du må hjælpe mig. Jeg får altid ballade på grund af dig. Kan jeg hjælpe dig med noget? Baghold! Løb! Skift dig! Dit liv er stort. Originalt. Og mærkeligt. Så sej. Hvis du elsker det, du laver, så skal du kæmpe for det. Mor, jeg har brug for mere kontorplads. Mit navn er Taber. Timmy Taber. Ja, Timmy! Navnet er misvisende, fordi det ikke passer til mig. Jeg bekymrer mig kun om én eneste ting. Timmy! Storhed. Ingen er fejlfri.